Så er vi godt i gang med at skulle karbonere vores øl. Og heroppe der har vi vores CO2-anlæg. Her der har vi en inline-regulator fra Kegland. Den står på 0,9 bar. Det er det tryk, vi karbonerer vores øl ved. Herover der er 3 haner. Et til hver af vores 3 normale hovedtanke, som vi har haft længe. Det er Keglands 118 liters tanke, vi har stående herinde i. Og lige i øjeblikket, der har den nye tank sat til tank 3, fordi den står herover og er lidt midlertidig, fordi at den er ny. Konicus Pro på 105 liter, som er de tanke, vi kommer til at gå med. Ideen er, at vi skal køre dem parvis, så vi har 2, fordi at vores bryggeanlæg er på 200 liter, og så kan vi vælge at brygge fuldt op til 200 liter, eller vi kan vælge at brygge kun 100 liter af hver slags øl. Og så vil de gamle tanke, vi har herinde, de vil være brugt til at modne, langtidsmodne øl på. Det kan være julebryg for eksempel. Men vi er i gang med at karbonere, og det er vi i en karboneringssten, som er sat til her. Igen lidt midlertidigt. Det skal laves på en anden måde end det her, når først jeg har fået tappet øllen af. Men CO2 kommer ind her i en karboneringssten. Det er det, man kalder tvangskarbonering. Og det foregår på den måde, at man sætter øllet under tryk, helst så tæt på frysepunktet som muligt. Vi gør det ved 1,5 grad. Og ved den temperatur, der optager øllet CO2. Og her der står vores køler, som lige nu er nået ned til 5 grader. Det er det, som den lige nu køler med, men den arbejder behærdigt på at komme længere ned. Det her det er næsten 3 grader, den står på. Den kan komme ned under frysepunktet, så den kan køle øllet.